Det er en kameleon. Det er en orm. Nu bladrer Silje lige. Nu skal vi se, Silje. Her, ja, hvad har vi her? En krokodille. En fisk. Et vandbord. Hvad skal vi så? Lad lige Silje bladre. Ja. En ugle. Den er en stinkdyr. Det her, det er et stinkdyr. Ja, det er et stinkdyr. Hvad er det, Silje? Det er et papegøje. Det er jo en flamingo, ja. Hvad er det for en? Det er en due. En due? Hvor godt der var en due? Mami, var en ugle til næsten? Ja, en due. Den er. Og også en due. Det er en due, det der. Hvor det er også en due. Ja, det er en måge. Måge? Det ligner en måge. Ja, må jeg lige tage din banan til? Se det. Se mor. Og den har en lang hale. Hvad? Det er det. Den kan ikke flyve. Mami! Ja. Mami! En papegøje. En ørn. En ørn, ja. Mor? Mami? Mor! En påfugl. Lad lige Silje blade. Mor? Nu. Kan du passe på nu? Ja, jo, det kan den faktisk godt. Kan den godt. Nå. Skal vi ikke se mere nu? Så går du bare din vej nu. Pas på. Hej mor, hvad er du? Mami! Mor? Mami! Nej! Det er en krokodille. Det er en krokodille. Mami! Det er en edderkop. Silja, what is that one? What about this one? What is this one? It's a cat. Meow. Silja, Silja, where's the dog? Where's the dog? Can you find it? Yes. Good girl. Where's the frog? Where's the frog? Frog? Silja, where's the frog? Jo, den er der. Nå, det er en hamster. Det er syge. Det er jo lidt. Du har det. Mami, hvad så det? Hvad er det? Det er en gris. Det er en gris. Perfekt. Er du en baby? Er du en baby? Er du 1 år? Nej. Ja. Hvor mange år er du? 3. Ja. Så bruger man ikke sut, vel? Nej. Hvad? Så bruger man ikke sut. Far, kan se. Okay, så stopper vi. Mami!